Hej. Jeg vil forsøge at vise, hvordan man samler en maske op, hvis man taber ind i det her helpatents mønster. Så nu taber jeg lige den her maske, og den får lige lov til at løbe i hvert fald 3 tråde op, kunne jeg se. Så nu samler jeg masken op. Der er den øverste, eller sidste, ligger her. Den næste ligger der, og den tredje ligger her. Den her er samlet rigtigt op, ligesom hvis den var strikket ordentligt på pinden. Og den næste, der skal den tredje her, den nederste, den skal så ligge som en vrangmaske over den maske på pinden. Så den laver jeg ligesom en vrangmaske. Sådan. Så er der 2 løkker tilbage. Løkke, eller tråd her, den nummer 2 nederste, skal så være patenten, helpatenten. Så den skal strikkes ret i det her hul. Så jeg sætter den lige rigtigt over på min pind, og så skal jeg se, om jeg kan holde den øverste tråd væk, den der hører til næste række. Og så er det den her, jeg skal strikke en ret i. Sådan. Så fik jeg fanget den. Nu sidder masken ret. Og den sidste skal så være en vrang. Fordi så ligner masken der den rigtige igen. Jeg kan se, at jeg fik ikke strikket helpatent ned igennem det rigtige hul. Så af med den der igen. Den der ret nummer 2 der, den skal jo strikkes helpatent ned i det rigtige hul. Så jeg sætter den på, og så går jeg ind i det rigtige hul, det er den nedenunder, og strikker ret. Sådan. Så kom den til at være rigtig. Og så skal den sidste der være vrang. Så skulle det gerne ligne helpatent uden nogen løkker, der går henover. Ligesom de andre, der er tilbage på pinden. Og så har jeg samlet den maske, jeg tabte op.